Hej med dig, så er det blevet tirsdag og igen tid til Mettes morgenminut, hvor vi skal tale om usikkerhed i dag. Den der usikkerhed, som findes i en stor grad eller en lille grad, når den er rigtig, rigtig stor, så er det lige før man kan kalde den angst, og når den er i en mindre grad, så er det sådan en indre uro, der hele tiden ligger der. Men når du er usikker, så søger du hele tiden andres anerkendelse, fordi du er nødt til på en eller anden måde at sikre dig, at du er okay. Og det gør man jo ved at få andre til at spejle tilbage, at det du gør er okay, eller det du er okay, eller det du siger er okay, det du har gjort er okay. Og så får vi en eller anden fortyndet form for sikkerhed, fordi vi ligesom kaster vores egen usikkerhed ud og spørger andre, får noget, en feedback tilbage, og via den feedback kan regne ud, er jeg okay, eller er jeg ikke okay. Det der bare er i det her, det er, at det gør dig mere usikker. Og det er faktisk der, hvor usikkerheden opstår, at vi sammenligner os med andre. Vi forholder os til, hvordan andre har det, hvordan andre gør, hvordan andre de lever deres liv, hvordan andre er rigtige, og hvordan vi selv er forkerte. Så hvad gør du? Du skal kigge på kontrasten til din usikkerhed. Når du søger sikkerhed i andres anerkendelse, så skal du søge sikkerhed i din egen anerkendelse. Det kan være rigtig svært, især hvis du ikke er trænet i det, men det kan godt lade sig gøre. Det der med, at det er dig, der begynder at anerkende dig, i stedet for at det er de andre, der skal anerkende dig. Det er et håbløst projekt at få alle andre til at anerkende dig. Det er et stort arbejde at lære selv at anerkende sig selv, men det er det hele værd. Og når du finder ro i dig, så falder din usikkerhed, så falder din uro, så falder din utryghed. Så det er det hele værd. Den træning der, den er det hele værd. Har du lyst til at læse noget mere om det, så har jeg skrevet et boost om det som altid, og det hedder Luk dine egne huller. Og det synes jeg, du skal læse, for det handler lige præcis om, hvordan du dæmper din egen usikkerhed. Og ellers så synes jeg, du skal gå ud og tage en helt vidunderlig tirsdag. Det vil jeg gøre. Jeg skal skabe min, og du skal skabe din. Du er ansvarlig for dit liv, og jeg er for mit. Og det er vi dag for dag. Lad os starte med at skabe en helt vidunderlig dag for os selv. Og når vi gør det, så skaber vi også en skøn dag for alle de andre. Hej.